Her har vi så alt, hvad vi skal bruge til at slå Haven Hængekøjen op. Vi har ligunderlaget med oppustningspose, selve hængekøjen, treehookers, tilstængerne og den egen tarp, som følger med. Velkommen til Sigmar Back to Nature. I dag vil jeg lave en kort video om, hvordan at Haven XL den fungerer. Hvordan den ser ud. Et produktbeskrivelse på film, kan man kalde. Vi starter med at sætte treehookerne op, sætter vi hængekøjen op, og så vil jeg vise jer step by step, hvordan det fungerer. Nu starter vi med at sætte treehookers op. Så skal vi have sat selve hængekøjen op. Der medfølger to karabiner her. Så er selve hængekøjen i luft. Så lyner vi myggenettet op. Og så skal vi have pælene i. Det er lidt ligesom teltstænger, på engelsk også kaldt spreader poles. Så skal vi have luftmadrassen i. Den her pose til den er også en pumpbag, så man kan puste den op. Vi spoler lige lidt her, fordi som I har set i mange videoer, det tager en forfærdelig tid. Elpumpe er bestilt og på vej, så det vil der være med i fremtiden. Og sådan ser det så ud, når madrassen er kommet i. Og den er utrolig nem at komme ind i. Man sætter sig her. Jeg foretrækker at have den så lav, at mine fødder kan ramme jorden. Så er det egentlig bare af med fusserne. Af med skoene. Og ligge sådan.
Og man kan ligge på ryggen. Du kan ligge på siden. Som vi så før. Og du kan ligge på maven. Men som man nok har bemærket i den her video, så regner det lidt i dag. Så skal vi ikke prøve at sætte den tarp på, der egentlig følger med? Der følger 4 guidelines med os og 4 plukker. Nu vil jeg bare lige sætte den på, lige for at illustrere, hvordan det ser ud. Og som I har set i andre videoer også, så bruger jeg ikke den tarp. Så, men nu for at se, hvad der følger med til sådan en her, sætter vi den lige på. Man starter simpelthen med at lægge tarpen henover. Så finder man det hjørne, som hører til her. Det er den her. Og den har den her lille flap, som I kan se. Og der er 2 huller i, som karabinhænden skal op i. Lad os prøve en gang. Når karabinhænden så er på, så trækker man karabinhænden ud her. Og så sætter den på her igen. Og det samme gør man naturligvis i den anden side. Og sådan her ser det egentlig ud, når tarpen den er på. Som jeg sagde før, så er der jo guidelines med, så man kan vælge at sætte tarpen ud i begge sider. Man kan vælge at sætte ned mod jorden i hver hjørne. Men som I kan se her, det er ikke meget cover, den giver her. Så har den her stormfunktion hernede, naturligvis i alle 4 hjørner. Og så tager man simpelthen bare den klips her, og kommer ind her. Så har den endnu en klips her på midten. Som I kan se, der sidder en lille klips lige her. Så man kan sætte direkte til hængekøjen her. Bum. Og det kan man jo gøre hele vejen rundt, og så er den jo fuldstændig lukket. Det eneste, der er lidt et problem med det, som I har set på nogle af de andre videoer, det er med det her udluftning her. Jeg synes ikke, at der er rigtig noget airflow igennem, når man sover den her måde. Så jeg havde lidt problem med kondens. Ikke noget særligt, altså det tørrer hurtigt igen, men det brød jeg mig bare ikke om. Og så med præcis med cover udover, altså når man skal have et lille halvtag, det får du altså heller ikke ret meget af med den tarp her. Den er ikke ret stor. Den vejer mindre, og den fylder selvfølgelig mindre, end man har en lidt større tarp med. Men det er jo sådan noget, man skal gøre op med sig selv, hvad man egentlig selv synes, der passer bedst. Men det her, det var i hvert fald Haven XL Haven Tent. Og nu fik I endelig en video på, hvor I kan se lige nøjagtigt, hvordan det fungerer, og hvordan man sætter den op. Fordi vi har haft rigtig mange, der har spurgt og kommenteret på nogle af vores videoer, og spurgt, hvordan er den at sove i? Hvordan ligger man og alt det der? Eller hvis I har nogle kommentarer til, jamen, hvordan fungerer Haven, eller hvad er det der til, eller så videre og så videre. Men jeg vil ikke gå mere i dybden med Haven, fordi i mange af vores andre videoer går vi også meget i dybden i den. Men den fortjente sin egen video, så lige fik den her. Så til vi ses igen, ha' det godt derude, og husk, back to nature.